Hej, mit navn er Johan, og jeg er produktchef hos Frico. I dag så skal vi tale om vores nye vandtilslutningssæt, som vi har udviklet. Det bedste ved vandtilslutningssættet er, at du sparer tid, når du køber det. Du kan købe alt et sted. Når vi kommer til installationen, så bliver det meget nemmere og mere fleksibelt, da alle dele kommer i et sæt. Vi har udviklet vandtilslutningssæt til 3 af vores produktgrupper: lufttæpper, varmeventilatorer og luftkonvektorer. De fås i 2 forskellige længder og er tilpasses forskellige tilslutninger. Nu kan Frico tilbyde alt: produkter, styringer, ventilsystemer, ophængssæt og nu også vandtilslutningssæt. Hej, mit navn er Steve, og jeg arbejder som Item Coordinator hos Frico, og jeg har en baggrund som blikkenslager. Og nu starter vi med installationen af vores lufttæppe Pamir. Lad os se, hvad der er inkluderet i et af vores ventilsystemer og et af vores vandtilslutningssæt. I vores tilfælde her har vi illustreret installationen med 22 mm kopperrør, og for at vise, hvor grænsefladen går mellem de produkter, som Frico sælger, og en installation, skal vi i dette tilfælde købe 2 lige 22 mm koblinger. Vi har pakket vores ventilsystem ud, i dette tilfælde en WPFC20, som vi vil bruge, når vi viser installationen af lufttæppet. Denne pakke indeholder en afspærringsventil, en trykuafhængig ventil, 2 overgangskoblinger, som er beregnet til den trykuafhængige ventil, og en aktuator. Vi har pakket vores vandtilslutningssæt nummer 8 ud. Dette sæt indeholder følgende dele. Vi har 2 DN20 1 meter lange slanger. Vi har en række sekskantede nipler, og i vores tilfælde med det lufttæppe, vi skal installere i dag, skal vi bruge 2 DN20 sekskantede nipler. De andre sekskantede nipler behøver vi ikke at bruge, da vi har et DN20 ventilsystem. Nu har vi pakket vores ventilsystem og vores vandtilslutningssæt ud, og nu vil jeg begynde at forberede alt dette til installation. Vi starter med at samle afspærringsventilen på forsyningsledningen, og derefter monterer vi slangen på lufttæppets forsyningsledning. Glem ikke pakningen, og så samler vi slangen til afspærringsventilen. Og så fortsætter vi med at samle den trykuafhængige ventil på returledningen. Og vi monterer den slange på lufttæppet og på ventilen. Glem ikke pakningen der heller. Og det sidste vi gør, det er at sætte aktuatoren på plads, og så er vi færdige med vores del. Endelig, glem ikke at isolere rørene. Og nu fortsætter vi med installationen af vores kombinerede varmeblæser, blæserkøler, Prism. Nu har vi pakket vores ventilsystem ud, WPTK20NC, som er til vores Prism. Pakken indeholder en afspærringsventil, en trykuafhængig ventil, 2 overgangskoblinger til den trykuafhængige ventil og en aktuator. Lad os se, hvad der er inkluderet i vores vandtilslutningssæt nummer 1. Vi har 2 DN20 slanger på 1 meter. Vi har 2 22 mm indvendige foringer. Vi har 2 22 mm halve forbindelser. Vi har en række sekskantede nipler. Der skal altid bruges 2 DN20. I vores tilfælde, hvor vi har et DN20 ventilsystem, vil vi bruge yderligere 2 sekskantede nipler DN20. Disse 4 sekskantede nipler matcher ikke vores ventilsystem, så vi behøver ikke at bruge dem. Vi har pakket vores ventilsystem og vores vandtilslutningssæt ud. Nu skal jeg tage og forberede dem til installation. Denne installation er forberedt til både opvarmning og køling. Jeg starter med at samle den trykuafhængige ventil på returrøret, da den er lidt tættere på væggen. Derefter monterer vi afspærringsventilen på forsyningsrøret. Jeg fortsætter med samlingen af de indvendige foringer, som er meget vigtige at bruge, fordi rørene er bløde.
Derefter monterer vi koblingen, der er lavet til dette formål. Det var den, der blev vist under udpakningen, som består af en indvendig foring, en halvforbindelse og en sekskantet nippel. Vi fortsætter med at samle slangen. Glem ikke at sætte pakningen i. Jeg starter med at montere slangen på returrøret. Derefter fortsætter vi med slangen på forsyningsrøret. Samle aktuatoren, så er vi færdige med vores installation. Men glem ikke at installere isolering på varmesiden og på kølesiden. Som blikkenslager sætter jeg pris på vandtilslutningssættene fra Frico. Installationen er nemmere. Den går hurtigere, fordi alt kommer i et sæt.